emnet rumgeometri skal jeg bevise afstanden mellem et punkt og et plan. Og hvis vi har et punkt P1, som er x1, y1, z1, og en plan alfa, som er ax plus by plus cz plus d er lig med 0, så kan vi skrive distancen mellem punktet og planet op som distancen mellem fra punkt 1 til planet alfa, op som den numeriske værdi af ax, ax1 plus by1 plus cz1 plus d over fordraget af an plus bn plus cn. Og vi kan hurtigt til at starte med lige lave en tegning af det, vi skal vise. Så hvis vi har et plan alfa og et punkt P1, og vi skal finde distancen mellem planet alfa og punktet P1. Denne distance er vinkelret på planet, og vores punkt P1 hedder x1, y1, z1. Vi kan derefter tegne en normalvektor, som starter fra punktet P0. Og P0 har koordinaterne x0, y0 og z0. Vi kan så kalde hurtigt vores normalvektor for a over b over c. Vi kan derefter finde en vektor fra punktet P0 til P1, som hedder vektor P0, P1. Herefter kan vi producere vektoren P0, P1 ned på normalvektoren. Denne vektor her kaldes produktionen af P0, P1 på normalvektoren. Og denne normalvektor er også vinkelret på planet, skal det lige siges. Godt. Vi har nogle andre forudsætninger for vores bevis, og det er længden af en vektor. Så vi kan for eksempel tage vores normalvektor. Længden af denne er lig med kvadratet af a plus b plus c. Og vi ved, hvad længden af en projektion af en vektor på en vektor er. Og hvis vi tager en vektor a projiceret på b, så er længden af denne a prikket med vektoren b over længden af vektoren b. Godt. Så vores distance fra punktet P1 til planet alfa er det samme, som vi kan se på vores tegning her. Det samme som produktionen af P0, P1 på normalvektoren. Dermed kan vi skrive dette op. P0, P1 produceret på normalvektoren. Vi kender også længden af en projektion fra nogle af vores forudsætninger. Det kan vi også skrive op, så i dette tilfælde er A P0, P1. Og den skal prikkes med B, som i dette tilfælde er normalvektoren. Og vi tager den numeriske værdi, divideret med vektoren B, som er, eller længden af vektoren B, som i dette tilfælde er normalvektoren. Vi kan skrive et udtryk op for vores vektor P0, P1 ved at tage punktet P1 minus punktet P0. Det kan vi skrive op hernede. Så det er x1 minus x0 og y1 minus y0 og z1 minus z0. Vores normalvektor kender vi også et udtryk for her, som vi
vi også kan skrive op. Så det er prikket med A over B over C. Vi kan også længden af vores normalvektor, som vi også kan skrive op. Godt. Vi kan så tage prikproduktet, som vil være ax1, og den numeriske værdi, minus by1, minus cz1, det bliver ax1, minus ax0, minus by1, minus by0, plus cz1, minus cz0. Sådan der. Og divideret med længden af normalvektoren, AEN plus BEN plus CEN. Godt, så vi kan se, at vi har for vores distanceformel herover, at der er nogle ekstra værdier, som vi ikke skal have i vores formel. Men, så derfor finder vi et udtryk for vores D-værdi i planets ligning. Så hvis vi har et punkt P0, x0, y0, z0 og et plan alfa ax plus by plus cz plus d er 0, kan vi sætte vores punkt P0 ind på planet. Det vil sige, at punktet ligger på planet. Altså ax0 plus by0 plus cz0 plus d er lig med 0. Hvis vi så kan vi så isolere d ved at trække det her ned fra, som vil sige, at d er lig med minus ax0 minus by0 minus zc0. Ja, sådan der. Så her har vi et udtryk for d. Vi kan så se fra vores formel her, at disse også ligger på det, vi har bevist indtil videre. Dermed kan vi så erstatte de her med d. Så det skal vi skrive op. Distancen fra B1 til planet alfa er lig med ax1 plus by1 plus cz1 plus d og den numeriske værdi divideret med kvadratroden af AN plus BN plus CN. Vi kan så se, at det passer til det distanceform, vi skulle finde. Så dermed har vi bevist afstanden mellem et punkt og et plan. Vi kan hertil komme med et eksempel. Så hvis vi har et punkt, som er minus 1, minus 1 og 2, og et plan alfa, som er 2x, skal jeg lige huske, hvad værdierne er, 2x plus y minus 2z minus 14 er lig med 0. Så kan vi bruge vores distanceformel, fordi vi har vores a-værdi, som er 2, vores b-værdi, som er 1, og vores c-værdi, som er minus 2, og d-værdi, som er minus 14. Vi har altså punkt x1, som er minus 1, y1, som er minus 1, og z1, som er lige med 2. Vi kan så bruge vores distanceformel og sætte vores værdier ind. Skriver den lige op. Så kan vi sætte vores kendte værdier ind. Altså distancen fra vores punkt til planet alfa er lig med a, som er 2 gange x1, som er minus 1, minus b, som er 1, eller ganget med b, som er 1, gange
ganget med y1, som er minus 1. Plus, ikke gange, plus c, som er minus 2, gange z1, som er 2. Og derefter plus minus 14, så er det samme som minus 14. Divideret med a i anden, som er 2, kvadraten af a i anden, som er 2, plus b i anden, som er 1, plus c i anden, som er minus 2. Godt. Vi kan så forkorte det her. Så vi skriver op. Her har vi minus 2, minus 1. Jeg tror, jeg har med det sæt sådan der. Som er minus 4 og minus 14. Over kvadraten af 4 plus 1 plus 2 i anden, eller minus 2 i anden, som er 4. Dette er det samme som minus 21, men da det er den numeriske værdi, så er det 21. Og det er kvadratroden af 9, som er 3. Så dermed er vores svar 7 længdeenheder, altså afstanden fra punktet P til planet alfa. Godt, så det sidste vil jeg meget hurtigt perspektivere til vores emne rumgeometri, eller 3D rumgeometri, hvor vi tegner en tegning ned i Agoren. Så hvis vi har Agora-trappen, og vi står oppe på toppen af Agora-trappen med et papir i hånden, hvor der er et punkt A på, og vores øje her, så hvor vi kigger ned på papiret, er øjepunktet. Så har vi Agora-gulvet, hvor vi også kan tilføje vores x, z og y-akse. Så det her vil så være z-akse, det her vil så være y-akse, og det her er så vores x-akse, den bliver lidt skæv. Vi kan så finde en parameterfremstilling fra øjepunktet ned på tegningen, gennem punktet A, ned på vores plan, eller vores Agora-gulv, som så er vores plan her. Det vi så skal finde er parameterfremstillingen, altså skæring mellem parameterfremstilling og planet, som er hernede. Og det kan vi gøre ved, at vi kan skrive vores parameterfremstilling op, som er vektoren fra A til Ø plus øjepunktet. Og hvis vi bare skriver en normal parameterfremstilling op, x, y over z, er lig med r1, r2, r3 gange t plus x0, y0, z0. Så kan vi derefter, og vi har også vores plan, jeg tegner lige videre heroppe, alfa, som er, nu kan man så ikke se det så godt der, ax plus by plus cz plus d er lig med 0. Så kan vi sætte vores værdier ind for x, y og z, som så vil være a gange r1 gange t plus x0 plus b gange r2 gange t plus y0 plus c gange r3 gange t plus z0 plus d er lig med 0. Fra vores tegning her kan vi se, at y er lig med 0, der hvor planet er. Dermed kan vi sætte a er lig med 0, b er lig med 1, c er lig med 0 og d er lig med 0 ind i vores udtryk her. Dermed kan vi se, at når vi ganger det her ind, altså 0 bliver det 0, og c ganget ind med 0 bliver 0, og d er lig med 0. Så dermed det eneste udtryk, vi har tilbage, er, det var et y, jeg ved ikke, om jeg har, eller det var totalt ikke noget. Dermed har vi, at R2, altså R y gange t plus y0, skal være
lig med 0, for at vi kan finde skæring mellem parameterfremstilling og vores plan. Det vi så kan bruge vores distanceformel her til, det er, hvis vi har flere punkter på tegningen, og flere parameterfremstillinger ned her, så vi finder flere skæringspunkter på planet. Hvis vi for eksempel har 3, så kan vi finde retningsvektoren mellem de her 3 punkter. Altså en retningsvektor R1 og R2 for eksempel. Så kan vi så tage krydsproduktet af disse og finde normalvektoren. Og når vi har normalvektoren og et tilfældigt punkt, kan vi så finde planets ligning. Og ved planets ligning og et punkt heroppe, kan vi så finde distancen fra punktet til planet. Altså den formel, vi lige har bevist. Ja.